Daar binnen dikte op prins Richard. Han zei mal noord die skulle. De skulle ud og hente bryllupsgæster. Og der er kronprins Harald. Ja, bare han snart kunne finde sig en kone. Nu kan jeg ikke sige noget for bare fotografer. Jamen, det er for, at du kan se det hele i avisen i morgen, lille Hertha. Der kommer prinsesse Sibilla, og datteren Desiree. Brøvl, hun hedder Christina. Oh, ja, rigtigt. Der er den tredje hacker, prinsesse Margareta. Der er hendes mand, John Ambler. Han er borgerlig. Kommer prinsesse Sofia, hende af den græske, du ved. Ja, og så hendes mand. Hvad er den, han hedder? Don Carlos. Ja, ja. Den franske ambassade. Se Krav, han skal naturligvis være aktuelt i morgen. Der er Montpensat. Ham kan jeg nu ikke stå for. Nej, det er gået op for mig. Og der er det.
Til ham officeren med buketten. Er det ikke Elnas farbror? Nej, det er havnedirektøren, lille Hertha. Åh, hvor er de søde. Og solen skinner. Nå, så er det polterabend. Den sidste aften, det er Margrethe, der giver. Nej, hvor kongen og dronningen kommer tidligt. Er prinsesse Margrethe af Bourbon? Vores egen Margareta. Karin af Rosenborg og hendes mand, Christian. Og der er han igen, Montpensier. Og der kommer svenske kongen. Åh, oh, ja. Ja, det er din årgang, lille herre. Hækkerop og kone, de gik til kirken med cigar på. Nå ja, han har godt af lidt motion. Der er den finske præsident, Kekkonen og konen. Prins Knud og Caroline Mathilde. Og fremmed ambassadør. Og der er han. Åh, brudgommen med høj hat og fordover. Den stakkel, han skal stå op en hel time. Yeah.
Olaf skal føre dronning Juliane op. Se, hvor ser han fransk ud i kjole og hvidt. Men hvad er det, råber? Ej, det betyder smil til fotografen på fransk. Merci. Jeg synes, Rosa klæder Benedikte så godt.
så tilspørger jeg dig, Henri, Marie, Jean, André de la Borde de Montpessard. Men du har Margrethe, Alexandrine, Solhildur, Ingrid, som hos dig står til din ægte hustru. Ja. Lige så tilspørger jeg dig, Margrethe, Alexandrine, Solhildur, Ingrid. Vil du have Henri, Marie, Jean, André, de la Borde de Montpessard, som hos dig står til din ægte mand? Ja. Så forkynder jeg jer nu at være ægte folk, både for Gud og mennesker. Amen. Disse ringe, som et ydre tegn på det løfte, I nu har givet hinanden her for Herrens alter.
tænk, at man skulle få lov til at opleve alt den lykke. Ja, det har du som en ret i, søde Hertha. Af hesten, som smed husaren af. Og der kommer så mænd husaren.
Hvor må de være træt efter alt det vinkeri. Jeg er helt ondt i armen på deres vejen. Jeg vil gerne sige tak for alt den hyldest, der er blevet min datter og svigersøn til dels. Ligeledes hans forældre og dronning og mig. Det er deres venlighed er gået os nær til hjertet, og vi er glade over at kunne have de to unge mennesker ved siden af os. Og så foreslår jeg dem, at vi råber et trefold i live for brudparet. De live! Nu er de på vej til Fredensborg. Sikke en nydelig bil. Jamen, det er også en Rolls Royce. Nu skal det store billede tages til familiealbummet. De er der alle sammen. Hele den kære familie. Det er næsten som i de gode gamle Fredensborg-dage. Vi
Deres majestæter, Margrethes far og mor. Der var engang en fransk dreng i en fransk hjem. Et kærlige forældre og en stor søskende flok. Den store verden var en anden dengang. Skæbnen førte os viden om, men hvor vi end var, hjemmet og hjemmets verden var altid den samme. Pligt og kærlig omhu, hverdagens orden, barndommen glemmes aldrig. Jeg siger mine forældre tak for al dens lyse og lykkelige minder. I Danmark fandt jeg mit andet hjem. At skifte land og nationalitet kan ikke gøres med et pennestrøg alene. Ens land må også være ens sande hjem. Min kones forældre takker jeg for den kærlighed, jeg har vist mig fra den allerførste dag. Kongens og dronningens dybe menneskelige forståelse har været af den største betydning for mig. Af hele mit hjerte takker jeg for Margrethe. Min tak retter jeg også til min kones søstre, og til hele din kongelige familie. Jeg takker den danske regering og Folketingets medlemmer og det danske folk, som har modtaget mig og budt mig så varmt velkommen til deres land. Vi takker hver af de mange venner, som har vist Margrethe og mig den ære at komme her i dag. Og alle, der har sendt os deres hilsner, gode ønsker og venlige tanker. Hvert land og hvert folk har sit eget præg. Som en anden nybagt student skal jeg nu lære Danmarks og danskernes at kende. Det er mit fast forsæt at bestå min eksamen med en pen-karakter. Det skal ikke skorte på arbejdslyst og ærlig vilje. Det gamle land i det savnrige nord, med dets stolte historie, har også glædet mig med dets skønne natur. Vesterhav og Kattegat, Sund og Bælt, hede, mark og eng, den lysegrønne bøgeskov, smil og latter overalt. Jeg kom fra et blomstrende land til en blomstrende have. Syrin og Gulhegn, Hyl og Bonrose, blomster i parker, i marker og skov, blomster i grøttekanten. Men pigen var dog havens allsom dejligste pynt. Margrethe. Der skulle jeg takke Mr. Alle for dit yndige sin, din kærlige færd. For din hjælp i alt og alt, hvad du er. Som din mand og din støtte i det arbejde, vil jeg altid finde lykken i mit liv. Og prinsen og prinsessen dansede lige til den lyse morgen.
Det er virkelig et eventyr. Det er meget mere end et eventyr. Det er virkelighed.